på tredje hovedforløb, der er noget af det, vi fokuserer rigtig meget på, det er selvfølgelig lige at skrue niveauet op en smule, fordi vi har en forventning til, at vores elever, de allerede kender alle kostformerne, de kender anbefalingerne, så vi behøver ikke at starte derfra igen, som vi tidligere gør. Så nu bygger vi meget mere på med målgrupperne. For eksempel så arbejder vores elever med mad i psykiatrien, som er en spændende målgruppe, og som de nu ligesom er klædt på til at gå i gang med at arbejde med, fordi at de kender hele grundlaget, som vi ligesom skal også tage højde for. Når vores elever de kommer ind på 3. skoleperiode, så er der en helt særlig stemning. De er meget klar på det, der skal til at ske. De er stadig nysgerrige, heldigvis. Og så kan man bare mærke på dem, at nu er det nu. Det er nu det, sådan, det sidste chance for at gøre en ekstra indsats, og for ligesom at få fyldt værktøjskassen helt op, inden de skal ud og ud at arbejde ude i virkeligheden. Udover at vi på 3. skoleperiode arbejder med, at de skal lære en masse, så begynder vi jo også at bygge op til, at svendeprøven, det er sådan, det sidste, de skal på 3. skoleperiode. Men vi prøver faktisk at holde fokus på, at de stadig er i et læringsrum, sådan så det hele ikke bare handler, fordi vi uddanner dem jo ikke til svendeprøven, vi uddanner dem til deres fag, men vi sådan arbejder med de her temaer på hver skoleperiode, som ligesom minder rigtig meget om svendeprøven. Så mange af dem føler, sådan, at de faktisk er rigtig godt klædt på. Sådan, nå, det er det, vi har gjort 3-4 gange på hver skoleperiode. Så på den måde så bygger vi faktisk lidt, vi sådan, klæder dem på til svendeprøven allerede fra start, bare uden at putte de ord på, ikke?